Uanset hvor meget Poto beder, er hans mor væk. Og hun kommer ikke tilbage. Hun døde kun få måneder efter, at Poto mistede sin far. Poto var 8 år, da han blev forældreløs. Selvom Poto er en klog dreng, er hans fremtid usikker. Måske bliver han nødt til at droppe ud af skolen. UNICEF kan hjælpe ham, så han kan fortsætte i skolen. Børn som Poto har brug for din hjælp. SMS HÅB til 1919 og giv 10 kroner. Allerede nu.